Vi bestemmer med pengepunkten, og folk lægger deres penge der, hvor de synes, de får det, de vil have til den bedste pris. Kvadratmeter med varer til butikkerne i Danmark. Og det her, det er kun tørvarerne. Så det er virkelig massivt stort. Andelstanken er jo en tankegang, som har præget det danske samfund massivt i en periode på omkring 150 år, fordi man så den foldet ud inden for mange forskellige områder. Slagterierne, mejerierne, boligerne og også brugsforeningerne. Og den allerførste brugsforening blev faktisk startet af en præst. Der var mange steder i landet, hvor det var præster, der var de drivende kræfter, for at man i lokalsamfundet slog sig sammen, lavede en butik, nedsatte en bestyrelse, besluttede, hvad der skulle være på hylderne. Og det var jo en rigtig, rigtig god måde. Dels at få nogle bedre varer til en billigere pris, fordi man slog sig sammen og kunne købe dem på den måde. Dels var med til at påvirke, hvad var det, man havde behov for lige nøjagtigt på den egen, og hvad var det, man synes, der skulle være i butikken. Jeg tror, det præger danskerne rigtig, rigtig meget, at det her med, at vi har haft en tradition for, at mange små kræfter slog sig sammen om at træffe nogle store beslutninger. Som forbruger har man måske frem for at sidde i en bestyrelse i en butik, er den vej, man kan påvirke det, der sker på markedet, er måske efter at gå efter nogle specielle varer. Og der har vi jo så et helt net af mærkningsordninger og alt muligt andet, som kan guide forbrugeren i det, sådan så man er sikker på, at hvis man køber økologisk, så er det faktisk også produceret økologisk. Vi køber i dag varer fra hele verden. Man køber ind i meget større partier, og der er nogle helt andre markedskræfter, der driver det, som gør, at den her meget sådan lokale tankegang måske er kommet lidt til kort. Man kan få alle mulige forskellige slags. Man kan købe økologisk, man kan købe fairtrade, man kan købe helt almindelig kaffe, man kan købe forskellige ristningstyper, man kan købe instant kaffe, ikke? Pulverkaffe til bare at røre op. Så der er virkelig sket noget med vareudbuddet og de ting, som er tilgængelige for den almindelige forbruger. Det, der er sket for den typiske forbruger, hvis der eksisterer sådan en, forbrugerne er jo lige så forskellige som mennesker er flest, det er, at vi bestemmer med pengepunkten, og folk lægger deres penge der, hvor de synes, de får det, de vil have til den bedste pris. Typisk køber man også ind mange forskellige steder, hvad man måske ikke gjorde i lige så høj grad for 150 år siden, ikke? Man kan sige, at hele andelstanken er jo gået fra at være lille bitte skala til at blive kæmpestore produktioner. Og det er jo det, vi ser her også. Det her, kunne man sige, er så den katedral, der er blevet bygget, hvor man ser alle varerne. Og man kan se alle de her mænd, der varer frem og tilbage i logistikken. Der er mere end 100 ansat bare til at køre varer frem og tilbage op til der, hvor butikkerne kommer og henter deres varer.